lave sådan en her mulepose, som vi dekorerer med stoffarve og planter, som du kan finde ude i din gård. Det, du skal bruge, er din stoffpose, to slags maling, to svampe, nogle blade, som du for eksempel kunne hente ud i din gård. Fundet lidt forskelligt, og det er en god idé at tage et par stykker af hver slags blade. Og så noget snot og en avis. Det første, du skal gøre, er at putte din avis ind i stofposen, for at malingen ikke går igennem til den anden side af posen. Som du synes kan se fint ud. Så er det tid til at duppe maling på og rundt om bladene. Det sådan her, og man kan jo helt selv bestemme, om man vil blande farverne eller lave bladene i forskellige farver. Det må man prøve. Tager du bladene af posen. Så har du et resultat her. For at få malingen til at sidde ordentligt fast, skal du stryge din pose i 5 minutter ved høj varme. Herefter kan du sagtens vaske din pose ved højst 40 grader. Bare til din pose i brug. Og husk nu at sende et billede af din pose til mig på min mail nmp@uvest.dk eller på sms 60 35 46 92.